Hej med jer. Jeg vil bare lige meddele jer, at desværre laver jeg ikke vlogmas alligevel. Fordi jeg har indset ud fra de 2 uger, som jeg har lagt op her på det sidste, og ud fra at have snakket lidt med min kæreste om det, at måske er der slet ikke indhold nok til at vlogge så meget. Så derfor har jeg droppet det lidt. Jeg vil forsøge at lægge en video op om ugen alligevel, men det bliver med noget andet. Så for at det her ikke bare skal være en kedelig update video, så hedder den, som I kan se, Skæg i november. Fordi jeg har taget et billede af mig selv og udviklingen af mit skæg her i november måned. Fordi der er jo Movember, som jo egentlig kun er overskægget for at støtte kræft hos mænd. Men der har jeg så valgt bare at lade hele mit skæg gro. Så det har jeg lige sat billederne sammen, sådan så I kan se, hvordan udviklingen har været fra den 1. november til den 30. november. Så det kommer nu, og så ses vi i den næste video. Hej hej.